Hej. For tredje dag i streg sidder jeg her og spiser sølv fra Nordisk Tom fra Endelave Seaweed sammen med noget god ost, og så har jeg lavet noget sjovt i dag. Jeg har taget 2 rå æggeblommer, og så har jeg rørt dem op med noget tangsalt og nogle fermenteret rødløg, og det smager helt vildt fedt som sovs til at bruge til det her sølv her. Det er også vildt lækkert, at sølven lige får en sovs, fordi så bliver den meget blød og tyk, og det smager perfekt sammen med den i sig selv meget velsmagende ost. Yes, det var bare det, jeg ville vise.